Velkommen til Arbejdsglæde. Det ved du forhåbentlig allerede, inden du trykkede play. Ja, hvis du forventede nogle sjove vittigheder, så det kan sgu også godt være her. Det kan sagtens komme her. Det kan sagtens komme her. Velkommen til. Mit navn er Thomas Korsberg, og som sædvanligt... Ja, Jakob Leibowitz er også. Ja. Det er jo svært at sige. Som sædvanligt, fordi det er andet afsnit. Ja, men det er jo bare... Det er allerede blevet sådan det er vane nu. Det er en vane. Vi laver det altid, den her. Ja, og det kommer vi i hvert fald til det næste stykke tid. Der slipper jeg altså ikke for os. Nej. Dagens emne, det er i sin reneste form faktisk arbejdsglæde. Hvad er det, og hvordan skaber vi det? Ja, hvad er det for nogle præmisser, der egentlig skal til for, at arbejdsglæden kan blomstre? Og grunden til, at vi ligesom starter ud der, det er fordi, vi gerne vil skabe en eller anden præmis for de næste afsnit, vi skal lave. Så at vi alle sammen et eller andet sted har nogenlunde samme udgangspunkt i de tanker, vi har. Ja. Ikke hvad der er nødvendigvis er rigtig forkert. Overhovedet ikke. Altså, og det skal lige siges, alt det vi siger her er jo bare ord, og det er jo, altså hvis der er noget, du finder stødende, eller du finder det forkert, jamen, det er okay. Ja. Det her, det er bare til inspiration. Tag det, du kan bruge, smid resten væk. Lige præcis. Det er i hvert fald et vigtigt budskab. Ja. Jakob, du har skrevet en bog. Den hedder Tillidsbaseret ledelse. Og den lyder meget spændende, og jeg skal faktisk have den læst. Det er... Men der var noget med, den hed noget andet først. Ja, altså jeg startede jo for lidt over, snart 9 år siden, som selvstændig konsulent. Og det er jo et marked, der er fyldt med varm luft. Ja. Jeg har selv været leder i 15 år, og blandt andet 13 år i TDC, hvor vi brugte en masse konsulenter, og det ændrede sgu ikke ret meget på hverdagen. Det må jeg bare ærligt sige. Men det var hyggeligt. Det var en god frokost, vi fik det kursus der. Yes. Og så tænkte jeg, nej, men nu skal jeg bare i gang med at lære andre at skabe arbejdsglæde. Og det hed i første gang, da jeg skrev jeg bare nogle sider til mig selv, sådan lige nogle noter, da jeg lige startede og tænkte, hvad handler det egentlig om? Det jeg skal ud og lære dem, og så skrev jeg lidt, og så viste jeg det til nogen, og så sagde jeg, hold da kæft, det er sgu da meget godt det der. Nå, jamen det var da hvad jeg lige skulle skrive videre. Og det gjorde jeg så. Jeg havde meget tid i starten, desværre. Ja. Så det blev til en bog. jeg var ikke den der, jeg er ikke sådan en rigtig konsulent. Det kan jo være bare, det vidste jeg jo bare nærmest fra starten af. Jeg havde ikke noget netværk, og det var helt hovedløst, det jeg gik ud i. Altså, man kan sige, da jeg startede, tænkte jeg skal bare ud og lære nogle folk det. Ja. Og det skal bare være arbejdsglæde, og de skal forstå, at det her det er en seriøs forretning. Og så efter noget tid, så havde jeg brugt hele min opsparing. Og så gik der lige lidt mere tid, og så hævede jeg hele min pension. Og så gik der lige lidt mere tid, og så solgte jeg huset. Og så gik der lige lidt mere tid, så var jeg lige lidt hjemløs i en periode. Og det er ikke fordi, det kører super godt i dag, men jeg laver alle mulige andre ting også. Men du bliver ved? Men jeg bliver ved, for jeg kan... passion. Jeg har noget, som... Jeg kan jo se det, når jeg kommer ud til nogle forskellige, at gud, det giver altså mening, det her. Det er på noget andet. Det virker også, når han er gået. Altså, det der er sådan... Men det er jo det, jeg godt kan lide ved dig, Jacob, fordi du er jo så stålfast i dine principper og din måde at gøre tingene på, og du er så vedholden, at det er jo så fantastisk, og det er jo meget, meget, jeg vil ikke sige unormalt, men det er få mennesker, jeg har mødt, der har været så vedholdende i at gerne ville det her, ikke lige det her, men ville det, du gør, at det er fascinerende. Og når du fortæller om det, så kan man jo mærke det. Altså man kan jo mærke det, at det virkelig er noget, du brænder for. Og det var jo også det, der gør, at vi ligesom, vi bliver simpelthen nødt til, at der er flere, der skal forstå arbejdsglæde. Og det arbejdsglæde er jo bare et svært begreb. Det er det. Og det er jo også, altså lige da jeg startede, jeg har ikke været i gang så længe, så kan jeg huske, at jeg var over hos Krifa, som jo også har sådan lidt, nu siger jeg arbejdsglæde, men det var det det hedder god arbejdslyst. Det hedder god arbejdslyst. Ja. Fordi jeg var derovre i forbindelse med, at de skulle lave de laver sådan en undersøgelse, så var jeg så inputgiver i forhold til, fordi nogle af de spørgsmål, de stillede, hvor jeg sagde, ej, jeg bliver nødt til lige at komme herhen, hvis I vil have noget at vide omkring arbejdsglæde, så er det her og det her og det her. Altså,
Jeg sparede lidt med dem. Ja. Og så kan jeg huske, at så holdt jeg et foredrag for dem, hvor jeg snakkede om arbejdsglæde, og de sad og rynkede på næsen nærmest. Ikke af foredraget, men af, jeg sagde arbejdsglæde. Fordi hos dem, der var det sådan lidt, at arbejdsglæde, det er sådan, det er for flapsi-hapsi, det er sådan useriøst. Så derfor så valgte de at gå med god arbejdslyst. Hvor jeg har sådan lidt, at det er ikke meget overfladisk. Altså, god arbejdslyst, det er jo noget, jeg siger til folk på farten. Ja, det vil sige, have en god dag, eller god arbejdslyst. Lige præcis. Der er intet, der stikker dybere end ordene. Nej. Og derfor, altså jeg har bare holdt fast i arbejdsglæde, fordi arbejdsglæde, det er for mig ikke bare noget flapsi-hapsi, men det er den glæde, jeg har ved at udføre mit arbejde. Men det er jo også derfor, vi kalder det arbejdsglæde, fordi det er jo mere end bare et arbejde, det er jo følelser, der er jo en masse ting, der stikker dybt her, og det er jo det ordet arbejdsglæde i virkeligheden. Jo, men der er også mange, der tror, at, der er rigtig mange, der tror, at arbejdsglæde, jamen, så skal vi have vi skal have lavkage, og vi skal have balloner og high fives og hurra-råb og sådan noget. Eller teambuilding. Ja. På teambuilding. Jo, det er også. Og fester og sådan noget. Men alt det der, det er sådan noget udenom for mig. Altså, man kan godt gøre det kan godt tilføre noget energi, det kan godt være sjovt, absolut. Altså, men det kommer ikke til at skabe arbejdsglæde. Det er ikke det, vi har med i det her, i hvert fald som en del af det at skabe arbejdsglæden. Nej, så man skal forstå i hvert fald, at når vi snakker arbejdsglæde her, eller når jeg gør, når vi gør, du er jo enig, så... Ja, når vi jamen, altså, jeg siger ja til alt. Nej. Jeg kommer også til at prøve at udfordre dig. Ja, men absolut. Altså, men det er bare det der med at forstå, at det er selve glæden ved udførelsen af arbejdet. Ja. Det er det, der ligger i det. Ja, og som vi snakker om sidst, så er det jo det her med, når man kan være glad for at rense lokummer. Ja. Det er ægte arbejdsglæde. Lige nøjagtigt. Ja, det er der, vi skal ned. Men der skal være noget, der skal skabes nogle rammer, der gør, at man kan synes, det også er fedt. Ja, så når du bliver bedt om at feje 15.000 kvadratmeter halv i hånden, så synes du, det er fedt, fordi rammerne er der. Ja. Ikke? Jo, for der er balance i tingene. Yes. Ja. Og det var også bare lige en reference, det har jeg faktisk prøvet. Det det er kedeligt, du. Prøv at høre, jeg har været ude og bore 5.000 huller på en byggeplads. Lige da corona startede, tænkte jeg, jeg skal ikke have alle de der hjælpepakker, jeg skal ud og lave noget. Ja. Så fik jeg job på sådan en byggeplads, og der skulle testbores i sådan nogle betonvæg, så gik jeg rundt og borede 5.000 huller i det der, og der var mine arme, altså lige starten, kæft, det tog, jeg kan ikke huske, var det 7 uger eller sådan noget, det tog mig, hvor jeg bare gik og borede i beton. Det kræver også noget. Men det er jo også, fordi der er lige lige på den her, du laver jo noget en gang imellem, for at kunne få tingene til at hænge sammen. Og det vil jeg jo sige, det er jo et eller andet sted også en del af din arbejdsglæde i dit firma, at du så, for at kunne lave det, er nødt til at gøre noget andet. Ja. Eller er jeg helt ude på et sidespor her? Nej, det bliver jo en del af det, ikke? Det gør det. Og du synes jo faktisk, det er meget fedt at lave de der ting. Men er det fordi, du reelt set synes, det er fedt, eller er det fordi, det giver dig muligheden for at lave det andet, du synes, der er fedt? Jamen, det er jo en kombi. Altså, jeg kunne jo også gå ud og sige, nu skal jeg ikke lave det her mere, og så få mig et job et eller andet sted, og så sige, så er det det. Men jeg kan også godt lide variationen. Altså, samtidig, når jeg kommer ud på sådan nogle byggepladser, jeg går og kigger på, hvordan kan vi skabe mere arbejdsglæde det her. Ja. Okay, der får noget inspiration til at finde ud af, hvordan kan man ellers gøre det her. Ja. Og så kan jeg bare se, jeg bliver helt sådan bekræftet i, når jeg er ude på sådan nogle steder, hvad det er, de glemmer at gøre. Ja. Og hvordan det har konsekvenser på, hvordan folk går rundt og behandler hinanden, eller hvordan deres arbejdsindsats er, eller... Men nu bliver der lige nogle ting, jeg er nødt til lige at spørge dig her, fordi nu går der lige noget op for mig her, ikke? Ja. Det er, at noget af det, der skaber arbejdsglæde for mig faktisk, det er, at kører jeg bus nogle dage om ugen, og så laver jeg det her, og så laver jeg noget andet også. Altså det vil sige, at jeg laver faktisk rigtig mange ting på forskellige niveauer, og hvor jeg bruger mig selv på forskellige plan. Og det giver mig noget variation og noget udvikling og nogle ting og sager. Og det er spændende for mig. Ja. Så er der jo andre, som synes, det er rarest bare at lave det samme hele tiden. Dag ud og dag ind.
Og så kan du høre, at det allerede lyder lidt negativt, når du siger dag. Ja, det kunne jeg faktisk godt, og det var slet ikke det, der var meningen. Fordi det har jeg den største respekt for. Men det kan man tolke. Altså, ja, det kan man godt tolke. Ja. Og det er jo det, jeg tænker sådan lidt, jamen, vi burde jo i virkeligheden faktisk stille os selv det spørgsmål. Hvad gør mig glad? Fordi dem, der går på arbejde hver dag og laver det samme dag ud og dag ind, uden det er negativt. Uden det er negativt. Undskyld, hvis jeg lyder negativt, for det er slet ikke meningen. Men hvis nu det ikke er det, der er det for dem, så er det jo det der med at ture, måske, og træde ud af det, og så sige, er der faktisk andre muligheder, end at have et 37-timers job? Kunne man dele det op? Kunne man lave forskellige ting? Ja. Kunne det skabe arbejdsglæde? Det kunne det sagtens. Altså, og det er jo det der med, at vi kan ikke, der er ikke en formel, der siger, altså, hvordan arbejdsglæde fungerer. Jeg har helt klart et godt bud på, hvad det er for nogle faktorer, der skal i spil for, at jeg trives på mit arbejde. Er det din WAM? Min WAM. Altså, Skal vi ikke prøve lige at høre den? Jo. Altså, kan du prøve sådan der? Ja. Jamen, det er ligesom, altså... Og vi kan jo lige sige, at vi lægger et link til WAM-modellen under den her podcast. Ja. Så man kan gå ind og se den. Ja. Det er sådan, så... jeg havde lidt problemer med... Det skal lige siges. Wow. Det er min første model. Det er den, der hedder Workjoys arbejdsglæde opskrift, som er... Det her med, at jeg... det fik vi slet ikke afsluttet, det der med, hvorfor den hedder tillidsbaseret ledelse. Nej, det kommer vi lige til på det tidspunkt. Ja. Det er jo det, der er det fede ved det her. Vi snakker, det er ærligt, det er fra hjertet, og undskyld, hvis der... Der er ikke struktur, så hvis man har noget OCD, så... ja, og så er det jo selvfølgelig, hvis man oplever, at vi får snakket forbi noget, vi skulle have dykket længere ned i, så send os lige en besked. Ja, tak. Ja. Så kan vi nok følge op på det. Ja, men så havde jeg, som sagt, den der wow, og så havde jeg lidt svært ved at sige, hvad er det, jeg egentlig arbejder med? Hvad er det, jeg egentlig går ud og hjælper arbejdspladser med og for at skabe den her arbejdsglæde? Og så satte jeg mig ned, og så fandt jeg, gud, altså inspireret af Maslows behovspyramide, så det var sådan, jeg kiggede på, hvad er det for nogle ting, der skal være i orden for, at arbejdsglæden egentlig fungerer. Ja. Og det er egentlig kun 3 faktorer, eller 3 områder. Det er personalforhold. Hernede, der ligger løn, der ligger arbejdstider, der ligger pensionsordninger, frokostordninger, gymnastiksal, fitnessrum, og hvad man ellers skal putte ned. Alle de her vilkår og aftaler, der sådan rent formelt gør, at vi faktisk har det her arbejde. Så det er fundamentet? Det er fundamentet, og det vil sige, at løn ligger også hernede. Ja. Det er ikke den, der skaber arbejdsglæde. Det, den kan gøre, det er, at den kan skabe hvis ikke du er tilfreds, hvis du synes, det er uretfærdigt, altså at du yder en indsats, og du føler ikke, at du bliver honoreret med det, du egentlig er værd, så vil den skabe så bliver du negativ over det, og det vil sige, så kommer du ikke videre, så vil du ikke komme til at opnå arbejdsglæde. Nej. Fordi den vil simpelthen bremse. Ja, allerede inden vi er i gang. Allerede inden vi er i gang. Og så kan det være, at det er et sted, hvor vi kan ikke give mere i løn. Okay, men så er det ikke sket det her, du skal være. Så bliver du nødt til at sige, så er det sådan. Men for rigtig mange vedkommende, så kan man godt udfordre det lidt. Og det er jo sådan, der jeg har nogle fordi der er jo også noget her, jeg er nødt til lige at spørge dig, ikke? Altså fordi, nu er jeg med på, at der kan selvfølgelig godt være så stort spring og sådan noget, men noget jeg har oplevet i mit arbejdsliv, det er, at det er jo ikke de 5.000 kroner, der gør dig mere lykkelig. Tit og ofte. Det skal man holde op, hvor jeg har jagtet det. Men det er jo så derfor, jeg har lavet den her model. Fordi der er nogle andre ting, der gør, at lønnen bliver mindre vigtig. Jeg siger ikke, men igen, altså hvis det virkelig er utilfredsstillende, så kommer vi ikke videre. Men vi kan vel godt lave en fælles referenceramme, der hedder her, at hvis du kan betale dine regninger, og have lidt til dig selv, så er det er jo den løn, og så differencen imellem den betyder ikke noget. Nej. Giver det mening? Enig. Ja. Altså, og det er ikke det, der er det afgørende for, om man trives. Men når vi så snakker de her personalforhold, så som sagt, så kan det skabe utilfredshed, eller det er sådan, jamen det er sgu egentlig okay. Så har vi den næste, det er de menneskelige forhold. Og det her, vi snakker ledelse. Her ligger ledelsen, altså det er også det, jeg snakker om, det er, at ledelsen skaber de rammer, der gør, at arbejdsglæden, det kan sprudle. Mm. Det er en ledelsesopgave. Det er ikke ledelsens ansvar alene. Nej. Men de har
kan man sige, rettighederne og retten til at skabe de rammer, der gør, at arbejdsglæden fungerer bedst muligt. De har saveretten. Ja. Eller hvad? Ja, det kan man godt sige. De sætter spillet i gang. Ja. Men i de her menneskelige forhold, det er lidt lige så meget, at her der ligger sådan også meget tillid. Altså meget af det, som jeg arbejder med, det er at skabe den tillid, der gør, at du tør at slappe af og sænke paraderne og have det fedt. Og at vi kan snakke om det, der fylder noget hos dig. Ja. Men også hos mig. Altså jeg som leder, der er mange ledere i dag, altså det har det været gennem tiden, generelt sådan, der har sådan meget berøringsangst. Det har jeg ikke været. Nej. Jeg har været sindssygt fri, og jeg turde snakke om hvad som helst på en god og kærlig måde, uden at skal være sådan bossy eller noget. Jeg kan bare være udfordrende i den måde, jeg sådan går tingene og nysgerrig. Men jeg er oprigtig nysgerrig. Det er ikke sådan, så jeg... Og der er vi jo tilbage til det, jeg sagde, du er virkelig irriterende på en kærlig måde. Ja. Ikke? Det er jo det der. Det er lige præcis, og det er jo fordi, at jeg dømmer jo ikke noget. Jeg udfordrer bare det, der er, og siger, Gud, hvorfor gør du det sådan her? Ja. Hvis du giver mig en forklaring og siger, det er sådan her, så vil jeg sige, Gud, det kan sgu da en meget god mening. Så kan du give mig noget, så jeg bliver klogere. Så det er ikke altid bare fordi, at jeg skal forandre noget. Men nogle gange, så er det bare, Gud, det giver sgu da god mening, du gør det på den måde. Men forandring kommer jo også altid indefra. Tit og ofte, ikke? Jo. Med inspiration udefra. Jo. Men du kan jo ikke skabe forandring, hvis ikke du gør det indenfra. Nej, og det er sådan, så vi har sådan 2 niveauer. Hvis vi skal skabe forandring, så der er mange, der snakker det faglige. Altså, og hvis vi går ind i det faglige rum, og det er jo sådan, hvis du kigger på arbejdspladser generelt, sådan, ikke også gennem tiden, historien. Nu går jeg på arbejde, så tager man ligesom sådan en arbejdshjelm på, eller du ved, så nu er jeg professionel, så nu er det alvor, nu skal jeg gøre sådan her. Altså, så kommer man ind i sådan en rolle, og vi spiller jo alle sammen nogle roller i vores liv, sådan, i alle mulige forskellige retninger, både i forhold til privat, i forhold til arbejde, i forhold til fritid, altså i forhold til familie. Nogle spiller man en større rolle overfor end andre. End andre, ja. Så det der med at finde ud af, hvornår kan jeg slappe af og være mig selv. Men det er jo ret svært, hvis du spiller roller. Jamen, men det er jo derfor, at man skal skabe det rum. Altså, det er derfor, jeg har det her med de mennesker. Det er der, jeg arbejder. Ja. Det er de menneskelige forhold. Så det er i virkeligheden maskefald. I en eller anden form. Ja, men det handler... Eller er det for meget sagt? Ja, altså, jeg ved ikke. Man kan lægge hvad man vil i det, men det egentlig handler om, det er, at jeg får skabt et rum, der gør, at du føler dig tryg. Ja. At vi har en tillidsfuld relation. Fordi rent fagligt kan vi godt snakke om tingene, og vi kan godt forandre rent fagligt, og sige, nu skal du ikke gøre sådan her, nu skal du gøre sådan her. Okay, det er det, du betaler for, så får du det. Altså, så man kan godt forandre ting sådan rent fagligt. Men adfærdsmæssigt, der er vi jo, det er meget mere menneskeligt, det er meget mere den måde, du tror, du skal gå på arbejde på, den rolle, du tror, du skal indtage, det er det, jeg oplever. Så jeg tror, at det er sådan, du er, men det er det slet ikke. Men det er sådan, du tror, du skal være. Ja. Giver det mening? Ja, det giver fint mening. Så hvis jeg skal udfordre den måde, du går på arbejde på, og den adfærd, du har, når du kommer og skal være alvorlig, så skal vi to have en kærlig relation, sådan så jeg tør at spørge ind til Gud. Altså, vi skal have en relation, hvor der er tillid til hinanden. For at skabe de rammer, at du kan ændre adfærd. Så det, du lidt siger, nu sætter jeg det lige på spidsen, bare lige fordi, at vi lige... Men i bund og grund, så når vi ikke er 100% os selv, så kan vi heller ikke være 100% ærlige. Nej. Og det vil sige, det skaber noget mistillid. I England, altså det behøver ikke være meget, men der er altid noget, hvor man tænker, den der, altså jeg føler ikke lige, jeg ved, fordi, og det skyldes jo tit og ofte, at man spiller et eller andet spil, eller har en maske på, eller ikke er, og så bliver det svært at være 100% sig selv, og det vil sige, det er også svært at have 100% tillid til den her person. Absolut. Og et er, at altså, det behøver ikke engang være sket her. Nej. På den her arbejdsplads. Det kan være noget, du har oplevet på en anden arbejdsplads. Ja. At et andet sted, du var, og nu siger jeg bare for 10 år siden, der oplevede du at blive stukket i ryggen. Ja. Du prøvede at være ærlig og sige nogle ting, eller du prøvede at kaste dig selv lidt ind, siger ind under bussen. Det var meget sjovt. Ja. Så er det sgu dig, der kommer og kører mig over der. Præcis. men at du følte dig sådan, at du blev kastet ind under bussen, eller du fik en kniv i ryggen, eller hvad det nu. Altså, og den oplevelse, den har du med dig, så du passer mere på dig selv. Ja. Og det vil sige, så tør du ikke helt at være 100% ærlig over for mig, fordi sidste gang, så du trækker den reference. Det vil sige, dit filter, det er lidt mudret i forhold til den rene dialog, vi egentlig kunne have
på grund af din historie. Ja. Og jeg kender jo ikke din historie. Men mindre vi får snakket om du tør, og vi kan have den der snak. Ja. Så jeg går bare og tolker på dig og tænker, det var sgu da mærkeligt. Hvorfor er han så afvisende? Nå, det er sgu nok, fordi han ikke kan lide mig. Nå, jamen så... Hvis jeg ikke kan lide mig, så kan jeg heller ikke lide ham. Og så, du ved, så kan vi køre så kører rouletten jo fuldstændig. Altså, og så det hjul, det kører sådan lidt negativt. Og det hele handler om misforståelser. Så alle de konflikter, jeg har været ude at løse, det handler om misforståelser. Okay. Og det er det, jeg har bare en evne til at gå ind og spotte de ting, og spørge ind til det, og jeg tør at snakke om hvad som helst, men folk tør også. Jeg har sådan en... Ja, du har et meget vindende væsen. Ja, det må jeg jo det må jeg have, fordi folk tør virkelig godt at fortælle mig, hvordan de oplever tingene. Og selv men det er jo også fordi, Jacob, nu har jeg oplevet dig i forskellige sammenhænge, og nu kommer jeg bare lidt faktisk tilbage på, og lige sætter prikken over i forhold til det, jeg sagde før, men du er den samme person, om jeg har mødt dig klokken 6 om morgenen i noget netværk, om jeg har mødt dig til et forretningsmøde i dit private hjem, eller om jeg har mødt dig i den her sammenhæng, hvor vi sidder her. Du er altid den samme. Det vil sige, min tillid til dig, om at du er, som du er, den er fuldstændig, fordi jeg ved, hvad jeg får, når Jacob kommer ind ad døren. Ja, det er fedt at høre. Nå, men det er jo bare for lige at prikke den over, fordi det er jo inspiration til os andre i arbejdsmæssig regi. Vi behøver jo sådan set ikke at bære en maske, eller tage jakken på, at nu er vi på arbejde. Ja, sådan en armor der, ikke? Yes, ja. Det behøver vi ikke. Nej, men det er meget naturligt. Jeg skal også lige sige, at lige så meget jeg er mig selv, når jeg er på arbejde, lige så meget var jeg ikke mig selv i mit privatliv. Så det betyder, at jeg havde nogle historier med mig, der gjorde, at når relationerne kom tæt på, så var jeg anderledes. Det kan jeg faktisk godt kende for mig selv også. Så det er meget, altså, men det er så det, jeg har arbejdet med de sidste 10 år. Det er i mit private, altså sådan, så jeg får mere mig, altså fordi det er mig, når jeg er på arbejde. Det er sådan her, jeg gerne vil være, det er sådan her, jeg er. Men når jeg så er i privaten, så kan jeg godt være anderledes. Så det er det, jeg arbejder på, så jeg kommer mere i balance med at være den samme hele vejen rundt. Det er sjovt, så det er lidt omvendt. Det er lidt omvendt end alle andre, og derfor at jeg måske kan det, jeg kan, men det er derfor, jeg kan hjælpe, tror jeg. Ikke? Det er spændende. Ja. Det skal vi også lige have vendt tilbage på et andet tidspunkt. Ikke? Vi skal have modellen færdig. Ja, fordi i de menneskelige forhold, det er også med de her forventninger. Det er det, jeg også arbejder meget med. Det er, at jeg træner folk i at snakke om forventninger til hinanden. Fordi det er en meget god måde at, sådan at kunne turde være ærlig og sige, jamen jeg har egentlig nogle forventninger til, at du gør sådan her. Eller at du, når du taler til mig, en af de ting, jeg laver sådan nogle kort også, så de selv kan snakke om tingene, men det, hvis du oplever noget negativt fra mig, hvordan skal jeg så sige, eller omvendt, hvis jeg oplever noget negativt fra dig, hvordan skal jeg så sige det til dig? Ja. Og det alle siger, det er, at jeg vil faktisk meget gerne have det direkte og ærligt. Det må godt være omsorgsfuldt, og det skal være sådan bare os to, men det vil vi gerne. Men hvis ikke vi har snakket om det, så er det rigtig svært at lige pludselig bare bryde den. Så det er det, jeg snakker om igen tilbage til, at det er rammerne. Altså, jeg som leder skal sætte rammerne op for, hvordan arbejdsglæden, hvordan trivselen, hvordan den frihedsfølelse i dig, den kan blive skabt. Så, men det er det menneskelige forhold. Det er typisk der, jeg opererer. Ja. Og så kommer det sidste, det er selve opgaven. Her er der også i forhold til, hvordan vi udfører det, og kommunikation omkring det og sådan noget. Men det er det faglige element, som jeg talte om før, det er vi sådan rimelig åbne i. Og de fleste arbejdspladser, jeg har været rundt på, de er ret gode til det, de laver. Ja, det er jo derfor, de faktisk lever. men de mangler den menneskelige del, det vil sige, den der, altså, der er jo forskel på, nu er du buschauffør. Ja. Der er jo forskel på en, der synes, det er fedt at gå på arbejde, og en, der bare går på arbejde. Ja. Den energi, du sender ud, når jeg kommer ind i bussen, med en, der bare er her for at arbejde, ja, okay, tak skal du have, billetten, yes, det er godt, til en lukket energi. Den er ikke særlig fed. Det er ikke nogen, der er skyldige i det her, fordi det er bare fordi, de sover lidt i det, og fordi de har fået lov til at, jamen det er bare sådan, nu skal jeg bare på arbejde. Men det er jo en samfundstendens. Altså jeg har gået og tykket lidt på, også i gang med at lave noget foredrag. Og et foredrag, som jeg rigtig gerne vil lave, det hedder i bund og grund, du skal ikke blive til noget. Og så, når jeg siger det til folk, så sådan, bliver de sådan helt, hvad mener du med det?
Og jeg tror, det vi snakker om her, Jacob, det bunder i den måde, vores samfund er bygget op. Vi bliver født, vi går i vuggestue, børnehave, og hele bliver bygget op til, at du skal blive til noget en dag. Du skal blive til noget du skal tage uddannelse, for at du kan blive til noget. Og min tese er bare, du skal ikke blive til noget som helst. Du er noget, og du skal egentlig bare finde ind til, hvad det er, du er. Og det er jo så her, hvor jeg kobler den på den, og så siger, jamen, når du fortæller de ting, du gør her, har det også noget at gøre med, at vi hele vores liv har lidt levet i en fantasiverden om, at vi skulle blive til det, hvor vi så havner, og så finder vi lidt ud af, det føles bare ikke rart, men hvem er jeg så, hvis ikke jeg er det her? Kan du følge mig? Det blev en lang... Nej, men det gør det. Altså, det du kan kode det ned til, rigtig tit, så er det sådan nogle forventninger fra forældrene. Ja. Eller, når man har haft en mor eller en far, og de føler selv, de blev ikke til noget, de ville gerne have læst videre, eller et eller andet uforløst i dem, som de så sender videre til dig. Ja, og så tager du det jo med i dit arbejde jo. Det gør du. Fordi der er jo også nogen, der læser et eller andet lang uddannelse og finder ud af, at det er slet ikke det, de vil, men de har gjort det for at please nogen. Ja. For ligesom at sige, se, så blev det, du gerne vil have. Ja. Altså, og det er jo tilbage til hele den der, at vi går og sammenligner os, og vi går og tolker på tingene. Og, altså, men vi har alle sammen, når vi bliver født, så er vi fuldstændig ens. Ja. Det kan godt være, at man mangler en arm eller ben, eller men vi er stadig ens. Altså, grundlæggende er vi ens, ikke? Ja. Og så begynder vi så at få alle mulige, historier på. Og hele den der sammenligningsting, det kan jo bare være fra folkeskolen, hvor, hvad fik du i matematik? Ja, jeg fik 4. Ja, allerede der. Men jeg fik 10. Så jeg er mere end dig. Okay, hvad fik du i dansk? Jamen, der fik jeg kun 2. Men der fik jeg 10. Så er jeg mere end dig der. Okay. Ja. Og så går vi hele tiden og tror, og måler. Og det der med, der er bare noget, vi er gode til, noget, vi ikke er gode til. Hvorfor er der ikke flere, der bliver håndværkere? Men det er jo... der burde... Det er fordi, vi ikke vækker folks interesse, at de får lov til at følge det. Nej, du skal læse videre, fordi det er meget bedre. Eller, men samfundet er jo heller ikke bygget op til, Jacob, nu at uddanne. Altså, fordi der bliver jo ikke snakket om det her i folkeskolerne, at du kan blive en fed tømmer. Altså, det er jo ikke sejt. Altså, men det er sejt at være advokat eller læge. Ja. Og når man så står derude, og det trækker ind, så er det altså rimelig meget sejere at være tømmer. Men det er jo ikke, og vi skal jo ikke dømme nogen. Men det er lidt tilbage til det, du siger, med, at vi ikke, hvad var det, du sagde, vi ikke skal være noget. Vi skal ikke være noget. Nej. Vi er noget. Ja. Og det er bare det, jeg understøtter med det, jeg siger, håber jeg. Men det gav bare mening for mig, fordi, vi havde ikke snakket om det her før, så det var lidt sjovt, at det bare lige klikkede lidt her. Ja. Fedt. Ja. Men det, tilbage til modellen. Ja, og det er jo det op i selve opgaven. Altså fordi nogle af os, vi har bare noget, hvor vi siger, det brænder i os. Altså det jeg laver, som sagt, jeg har ikke tjent så penge nok til, at jeg bare kun kan leve af det. Nej. Så jeg laver alt muligt andet. Men jeg elsker det her. Jeg elsker det. Og jeg kan ikke lade være. Du ved, og det der er altså også nogle andre, der har, når de skal være whatever. Men hvis der var en, hvis der nu, lad os nu tage en tømrer, som du sagde før, ikke? Altså, han elsker at være tømrer, han elsker det træ, han bare, du ved, meget inspireret og kan godt lide at lave fede løsninger. Men hvis han har haft en chef, der hele tiden sagde til ham, nej, det må du ikke, du skal ikke gøre sådan, du skal gøre sådan her, du må kun, så vil han langsomt dræne ham for energi. Det vil sige, den fede energi og den inspiration, han havde i at være tømrer, den bliver bare drænet. Ja. Og det her, det er lige meget, hvad vi laver. Altså, så kan vi blive begrænset så meget, så vi bliver drænet. Men jeg tror, vi alle sammen kender nogen, hvor vi oplever dem fra tid til anden være fuldstændig drænet. Ja, og så giver man op på et eller andet tidspunkt, og så kan vi være lidt tilbage til de 2 buschauffører, jeg snakkede om før. Din kollega, som bare er drænet, som bare sidder. Ja. Og vi ved ikke, hvornår det startede, hvornår det dukkede op, eller hvordan. Men det er bare sådan, det er nu. Han synes, det er sådan lidt... Han glæder sig til, at han er fri. Ja. Hvor du kommer... Hey, du kan godt lide at være fri, men du kan også godt lide at være her på arbejde. Og hey, og velkommen i min bus. Ja. Nu skal du se, jeg kører dig herover, og det skal nok... Du går bare ned og skider på brættet. Det gør ikke noget, jeg kommer og ordner det bagefter. Det er helt fint. Ja, det ved jeg ikke, om du siger, men... det kunne jeg godt finde på, faktisk. Altså. men det er en helt anden energi, og det er det, arbejdsglæde er. Ja. Men det kræver, at vi får tingene i balance, vi får ryddet op i,
At du får de rammer, der gør, at du føler den frihed. Og det er forskelligt, hvordan vi føler det. Ja. Og derfor så er ledelse også meget at behandle alle forskelligt. Et emne, vi måske i den her henseende også lige kan berøre i et andet afsnit, det er sådan indre og ydre arbejdsglæde, fordi det her, vi har snakket om her, det er jo sådan set den ydre del af det, sådan som jeg lige ser det. Det er jo det, som arbejdspladsen og frem og tilbage. Men den indre del af det, og nu må du bare, hvis jeg er fuldstændig sort på den nu, ikke? Det er du. Ja, fedt. Hvis vi nu ikke har det godt i vores privatliv, så er det fandme da også svært at have arbejdsglæde, eller hvad? Jamen, det kommer jo igen an på. Altså, man kan godt blive påvirket, men altså, jeg har også haft nogle svære ting i mit privatliv. Ja. Men er det så der, du finder frirum? Og derfor kan du så kan du tage på arbejde og finde det frirum. Altså, okay. Men jeg kan også tage på arbejde mudret ind i de følelser, jeg har derhjemmefra. Ja. Men hvis ikke der er nogen, der vækker mig i det, hvis jeg bare får lov til at være, så bliver jeg sådan en, han er altså ikke nogen fed energi at arbejde sammen med. Så hvis du bare får lov til at blive der, det er ikke fordi, du har lyst til det. Du gør det. Du tager ikke et valg og siger, ej, nu vil jeg være på arbejde og være en idiot. Det gør du. Der er der ingen, der gør. Nej, det tror jeg heller ikke. Det er der ikke. Der er jo heller ikke p-vagten. Men gør det heller ikke. Nej, men der er den der berøringsangst. Ja. For, du også, det er også synd for dig, så er det sgu også okay. Det kan jeg godt forstå. Nu skal vi passe på det. Altså, der er noget omsorg, men det er da ikke okay, eller er det? Fordi det er da ikke okay for mig. Jeg har da ikke lyst til at være der. Jeg har lidt der brug for at komme på arbejde og have et frirum, hvor jeg kan parkere tingene og sige, lad os da lave noget andet. Men jeg skal have hjælp nogle gange til lige at blive. Men det er bare sjovt, fordi i mit liv, der kan jeg mærke, at hvis jeg har problemer hjemme, så kan jeg slet ikke være noget som helst på arbejdspladsen. Altså det kan ikke ligge, og så tage på arbejde, og så, det kan jeg slet ikke. Altså så sejler det fuldstændig for mig. Ja. Det er jo virkelig interessant. Men det er fordi, du bliver ved med at få lov til at være i den energi. Ja, okay. Hvis jeg kommer og siger, hvis du kommer på arbejde og er helt sådan slukket, jeg kan bare mærke, at det er helt galt, og så kan jeg spørge dig, hvordan går det, Thomas? Og så kan du sige, jamen det går ikke så godt, jeg har det så dårligt, og det er derhjemme. Og så kan jeg sige, det var synd. Og så det er det, du mener i virkeligheden med, at man skal have tillid til sin ledelse, at man faktisk kan være åben og ærlig. Men det her, det er den nemme måde. Ja, okay. Altså den nemme måde er at give dig ret og sige, det skulle også synd, og det kan jeg godt forstå. Og sådan noget. Men den anden måde, det er, Thomas, hold kæft, mand, du virker godt nok slukket i dag. Hvad sker der? Ja. Hvordan kan vi komme over der, hvor vi lige får lidt fedt igen? Hvad er det, der skal til? Men jeg skal måske bare lige have en kop kaffe. Kan vi lige gøre sådan her, eller jeg kan gå ned på boksepuden og lige give den nogle slag, eller et eller andet. Hvad der nu skal til? Så lad os gøre det, så vi ligesom. Fordi nogle gange så sidder vi fast i noget, og det, at du sidder fast i det, gør ikke, at det løser noget derhjemme. Tværtimod, hvis du kommer op og får en fed energi på arbejdet måske, fordi vi laver noget, og vi skal tilbage til arbejdet, der er nogle kollegaer, der ligesom hiver dig op og i energier, og når du kommer derop, så kan det være, at du faktisk finder den løsning på noget af det derhjemme, at du tænker, gud, det er det her, jeg skal have sagt, eller det her, jeg skal have gjort. Skal man have ryddet op i et eller andet, eller. Altså, fordi så kommer du fra et andet sted. Det giver så god mening, Jacob. Og jeg synes faktisk, vi skal lukke dagens afsnit på den her, fordi du topper den. Det er simpelthen fuldstændig spot on. Så lad os lukke dagens afsnit her. Men fik vi snakket om det, vi lovede, altså med i forhold til arbejdsglæde? Nej, og det tænker jeg, så fortsætter vi, i næste afsnit. Ja. Og så kører vi den lidt videre der. Ja. Er det ikke det, vi gør? Jamen, det er det, vi gør. Og de skal huske at skrive, ikke? Skriv ind. Og Jacob Leibowitz var med her, sammen med mig, Thomas Korsberg, og vi lyttes ved næste gang.